Hej så. Velkommen til. I dag har jeg tænkt mig at snakke lidt om, hvad det er, stress egentlig er. Mange siger, at stress er en sygdom. Det er det ikke. Stress er en tilstand. Og i den tilstand kan man få nogle sygdomme, som er stressrelaterede. Eksempelvis forhøjet blodtryk, svimmelhed, hovedpine, alle de her ting, som man kender som stresssymptomer. Og så kan man sige, hvad kommer stress sig af? Der er den her gængse med, at man siger, at stress det er fordi, at man har for travlt for længe, man har for store byrder på arbejde, måske arbejde over en længere periode. Det kan også godt udvikle stress, men stress kommer af en forandring. Og den her forandring kan jo være mange ting. Det kan være et trauma eksempelvis, altså hvis man har været udsat for en ulykke. Ofte er det her, at man desværre kan blive ramt af posttraumatisk stress. Så kan man blive ramt i sit privatliv følelsesmæssigt. Det kan være skilsmisse, det kan være ting, som gør, at man følelsesmæssigt bliver udsat for en forandring. Og langt de fleste er nok omkring, at der er en eller anden arbejdsrelateret stress, som folk kender til. Og de forandringer, der kan ske på en arbejdsplads, de kan være mange. Det kan være ny chef, som kommer og laver en ny struktur. Man får nye arbejdsopgaver. Man får måske flere arbejdsopgaver. Og alle de her ting, som er forandringer, gør, at hjernen er på overarbejde. Det er sådan, at vores hjerne, den vejer faktisk kun 2% af vores kropsvægt, men bruger 20% af den energi, vi har, de ressourcer, vi har i kroppen. Det er under normale omstændigheder. I en stressrelation, der er det, at hjernen begynder at bruge rigtig meget mere energi, og man begynder at trække på de reserver, man har. Man skal egentlig forestille sig lidt, at når man står op om morgenen, så får man sådan lidt en bankkonto, der hedder ressourcer, og hvor man måske starter på 100. Det bruger man så i løbet af dagen, de her ressourcer. Og når man går i seng igen om aftenen, jamen, så bliver der sat nogle ressourcer ind på bankbogen igen. I en stressrelation, når man har det her med, at hjernen er på overarbejde, så bruger man egentlig mere end det, man får. Og så tager man på ens reserve. Det kan man godt gøre i en periode, men hvis man gør det for meget, hvis de her forandringer bliver ved med at stå på, og de bøvler rundt i hovedet på en, og man har de her stressrelaterede ting, altså man får ikke sovet om natten, hovedpine, svimmelhed, rastløshed, alle de her stresssymptomer, der er, jamen det gør, at man får stress, altså i udbrud, kan man sige også. Og der er det vigtigt, at man får lavet et eller andet, altså får enten fjernet de her forandringer, får gjort noget ved dem, får gjort noget ved sin stress, får nogle værktøjer, sådan at man kan være i den her stress. I mange tilfælde er det desværre sådan, at man er nødt til ligesom at trække stikket for de her forandringer, altså for arbejdet eksempelvis, og få den ro, der skal til, før man kan få tanket op igen, få de her ekstra ressourcer, der skal til. Fordi hjernen den går ind og siger, jamen nu er vi i en situation, hvor vi egentlig har brugt den bankbog, vi fik i morges, så vi er nødt til at trække på de ressourcer. Og på et tidspunkt, når reserverne er opbrugt, jamen så må kroppen agere. Altså vi er jo sådan indrettet, at det er lidt hjernen, der sørger for, at vi overlever. Og i det her henseende, så går hjernen ind og siger, jamen nu skal jeg bruge noget energi til det her, alle de her ekstra ressourcer, der er. Så vi er nødt til at koble noget fra. Og i de værste tilfælde kan man sige, jamen det er her, hvor man kan få et ildebefindende, hvor hjernen simpelthen siger, nu skal jeg altså bruge det ressource, som du bruger til at trække vejret, så får man et ildebefindende. Og i aller yderste konsekvens kan man naturligvis også dø af det. Det sker heldigvis yderst sjældent, men det er vigtigt, at man lytter til de signaler, der er i kroppen. Mærk efter, og dem, der har været påvirket af stress, mig selv inklusiv, er helt klar over, hvad det er, der sker i kroppen. At den reagerer, den er ikke, som den plejer at være. Den bruger nogle ressourcer på noget, som man ikke er vant til at bruge. Det var sådan lige lidt omkring, hvad stress er. Jeg vil prøve at følge lidt op på det med nogle flere videoer omkring det. I mellemtiden kan du prøve at kigge lidt på min hjemmeside, eller følge lidt med på en Facebook-side. Og have det godt indtil da, og husk at passe på dig selv. Vær god ved dig selv, og lyt til, hvad din krop den siger til dig. Hej.